Ja, kære Jens. Jeg kunne ikke ønske mig en bedre svigermor end dig. Om det er mad, kultur, historie, eller hvad det er, vi sidder og diskuterer og snakker, så har du altid et svar på rart. Det er helt fantastisk. Tak fordi du har kunne lade sig gøre, at jeg har lov til at give mig Charlotte. Kære Charlotte, vi mødte hinanden her, som faktisk er også 30 år siden i militæret. Og der smilede du til mig, og der slog du simpelthen benene fuldstændig under mig. Og de søde smil, det brændte sig fuldstændig i min hukommelse. Jeg bliver nødt til lige at kigge en gang med. Min skæbne, den ville jo, at det ikke blev os to. Vi gik hver vores vej. Det er måske meget godt. Der er kommet en dejlig børn med det i mellemtiden, og det lyder vi nu. Ja. Det er fordi, jeg skrev sådan lidt med. Så blev jeg jo skilt, og så poppede du op i min hukommelse igen. Så prøvede jeg at skrive til dig på Facebook. Og der havde vi lidt korrespondance, og vi aftalte simpelthen, at vi skulle mødes. Hjemme hos mig. Jeg var lige flyttet til Nykøbing, og jeg vil prøve at lave noget mad til. Jeg skulle prøve at præstere. Ja, og så det her, der er jeg ikke stående på, men det bliver jeg nødt til at fortælle jer om det. Jeg gik jo derhjemme og konkurrerede ved at aftale, at vi skulle mødes 6:30. Og så er man jo nervøs sådan, når man ikke har set hinanden i 30 år, ikke? Så kigger jeg sådan ud gennem vinduet der, og så kommer der bare en cykel på en rød cykel, sådan en høj, flot skikkelse. Og jeg tænker, og ser fuldstændig trim ud, og jeg tænker, okay, har hun ikke forandret sig her? Så bliver man lidt for fjansk, sådan når man så jeg gik bare ud og rørte lidt, og tænkte, hun kommer nok ind til børn. Og det gjorde hun så ganske rigtigt også, og hun kom hen, og det bankede på døren. Så gik jeg ud, og så tager jeg døren og åbner døren, og åbner op, og så det er jeg så sådan ud. Så kigger hun op og smiler, uish, til det der smil igen. Det er den påvirkning, vi har sådan. Ja. Nogle af de ting, der gør dig til fantastisk menneske, fantastisk smuk menneske, det er din smil, din latter, din betænksomhed, dit smittende humør, din omsorg for andre, og din fejlervilje. Og så din... Jeg står der, at jeg skal sende en kys ud. De sidste 3 år har simpelthen været et eventyr for mig, og for os begge to. Vi har kunnet tage rundt, og det har bare været sådan et land med at tage selvbrug, og det bare hygge sig hele tiden, at det virker helt forkert, bare sætte ind i en sikkerhed, og man kan bare gøre alt det. Og spise og hygge os og cykle og... Så nyder vi vores dejlige børn, der kommer hjem, og venner og familie. Det har været helt fantastisk. Så elsker vi jo også at få, ikke kun i weekenden, et godt glas rødvin. Og så lige her, fordi nu er jeg faktisk halvvejs, så nu vil jeg gerne...
Hvad hedder det? Hvad var det, jeg skulle sige? Det var, jeg har jo flyttet herop til Nykøbing Sjælland igen, og der har vi jo sammen fundet det sted, vi vil tilbringe resten af vores tilværelse sammen, nede i det lille hus nede i Forskøjen. En af de første gange, Charlotte var dernede, der var det første, du sagde, hvorfor sætter vi ikke et vindue i her? Så sagde han, ja, det er jo helt min barndom her. Og så kommer du her og siger, at du skal have et vindue. Der var du også fremseende, eller hvad man kan sige. Så da vi sagde det, så kom der jo masser af dejlige lys ind i huset, og det er fint, jeg mærker aldrig nogensinde at se det. Men det var ikke kun blot det, der gjorde det, det er også det til stede, der er i huset, der gør det. Hvis jeg skal give et eksempel på din betænksomhed. Det var også en gang, vi var på vej ned fra Forskøjen og skulle op til dig, da du havde huset stadigvæk. Så kører vi op ad Altervej, og inden vi kommer op og skal dreje til venstre, så kan jeg se i min øjenkrone, der begynder Charlotte at sidde sådan her. Og så kommer den her. Men det er jo den form for betænksomhed. Hvis jeg skulle have glemt, at jeg skulle dreje til hende, jeg skulle stoppe. Det har så resulteret i den nye bil, vi har fået. Fordi der kan man jo krydse af, hvad man vil have på af ekstraudstyr. Så har vi så fravalgt den lyse stoppe. Struktureret mennesker også. Det har jeg oplevet her i vores fødselsform. Altså, nej, det var at du har jeg har jo siddet siden her og kigget, og vi har kunnet hakke af. Og jeg er ikke så meget forstand på det der, men det har du, og jeg kan godt se, at det er nødvendigt med alle de mange ting, der virkelig er. Der er ikke der fuldstændig på engelsk afstanding. Men der har du gjort en anden ting også. Der kunne du... Nej, det var det, jeg skulle sige. Jeg har aldrig set mig selv inde i det Excel-ark. Det er formået, du simpelthen og forberedt her. Du skrev op i den der kodelinje, der hedder, der stod, så skrev Charlotte plus Niels er lige med. Og så trykker på enter. Så kom det ud i højre klokken. Så kom der den lade. Det er også det kan vi jo slet ikke have gjort. Jeg er den lykkeligste mand i verden. Hver dag jeg går i seng, inden jeg lukker mine øjne, og når jeg slår øjnene op igen om morgenen, så ser jeg de smukke ansigt. Tre lange orakler.